udveksling med ICE, det er jo ligesom, at vi starter med at lave de her student profiles, så vi kan finde nogle i de andre lande, der har samme interesse som os. Og så når vi besøger dem, så oplever vi ligesom, hvordan det er at gå i skole der, og hvordan det er at bo i deres kultur, bo i deres hjem og møde familierne. Og de viser os landet og byerne. Hvilken klasse går I? Joker. En udveksling på Ejesbyhus er ligesom, at vi både rejser til et fremmed land og får besøg fra dem, vi har besøgt i det fremmede land her. En udveksling med ICE er at møde folk fra forskellige kulturer og lære, hvordan man kommunikerer igennem sprogbarrierer. Helt lavpraktisk så er det jo egentlig, at man er henne hos nogen i den land, og så kommer de også tilbage til en. Og så viser man ligesom, hvordan ens eget land er, og oplever det andet land. Vi var i Ulsan i Sydkorea. Og hvad lavede man der? Det var meget anderledes, end man gør i Danmark. Vi gik jo så i den der skole, som de havde, som var en middle school. Og så, jeg blev i hvert fald kørt i skole hver dag. Og så efter, var vi tit ude i byen, der fik vi noget koreansk mad og var i nogle butikker rundt omkring, hvor man kunne købe koreanske snacks og alt hvad der er dejligt. Jamen et homestay, det er jo, hvor vi tager vores buddies med hjem, og de bor hos vores familier, og vi står for maden, og vi står for hvilke oplevelser de skal have. Og vi ligesom tænker, at det her, det er noget, vi gerne vil vise med Danmark. Og det synes jeg er super fedt, fordi så kan man ligesom vise noget af det, man selv går op i, og selv synes, det er vigtigt at se, når man går til Danmark. Der havde vi lidt det samme med, at vi deltog i nogle forskellige arrangementer, som eleverne enten selv havde planlagt, eller de voksne havde. Og så var vi også på homestay, hvor at eleverne selv havde valgt noget, som de synes var vigtigt for deres kultur, at de skulle vide. Jeg har spillet meget fodbold efter skole derinde, sammen med min buddy og nogle af de andre danske elever, som er deres buddies. Det var ret hyggeligt. Og så spillede vi fodbold på skolen indtil om aftenen. Dejligt sted. Dejligt sted, virkelig dejligt sted. Og det er dejligt varmt. Dejligt varmt. Det er mega dejligt varmt. Yes. Præcis. Tit havde koreanerne fundet på et andet hyggeligt at lave i løbet af eftermiddagen, hvor man måske også var sammen med nogle andre danskere. Ja, og så når de så kommer tilbage på besøg her til Danmark, har vi så en masse planer, hvor vi viser blandt andet enten København, Aarhus og Odense. Og så viser vi dem bare nogle dansk kultur, og så har vi dem på homestay, ved jeg ikke, 3-4 dage deromkring. Og så får vi lov til selv at vise, hvad vi gerne vil vise i vores nærliggende område derhjemme. Og så selvfølgelig får vi lavet en masse ting her på skolen. Har I haft besøg? Vi har besøg lige nu. Hvad laver man på sådan et besøg? Man laver alt muligt forskelligt. Egentlig er det mest bare, at man hygger sammen med sin buddy og lærer sin udvekslingsbuddy at kende. Men der er nogle forskellige aktiviteter. Nogle gange har vi også nogle dagsture. Og så i weekenden er man så hjemme hos en selv, så man kan vise sin hjemmebyg frem til sin buddy. Så får vi også lov til selv at stå for at arrangere arrangementer. Hvilket man lærer rigtig meget af. Vi går i yoga-linjen. Ja, og det betyder, at inden vi startede, vidste vi egentlig ikke, hvor vi skulle hen. Men det blev Ulsan. Og jeg valgte Joker, fordi jeg synes, det var ret spændende ikke at vide, hvor jeg skulle hen. Og prøve noget helt nyt. Så vi kom til Ulsan i Sydkorea. Ja, det var super fedt. Altså jeg valgte det, fordi jeg allerede havde fået at vide, at jeg besluttede, at det var Ulsan. Og så foretrækker jeg at tage den frem for den anden Seoul-udveksling, fordi at på den med Ulsan, der kom det faktisk hjem og boede homestay hver eneste dag, frem for kun i weekenden, som man gør på Seoul-turen. Men ja, det var cirka det. Fed rejse. Tak.